Jeg må foretage mig noget. Jeg må gøre noget. Ja, det vil jeg. Jeg vil hjælpe. Fordi jeg har været så dum. Ja, hvad kan jeg gøre? Jeg kunne vaske op. Jeg kunne hjælpe med legetøjet. Det er bagud med legetøjet. Ja, det er klart. Jeg har altid været en ren blishørne til mekanik. Vi skal bare have ryddet gulvet her lidt. Og nu skubber vi lidt. Vi skubber. Ja, der skal være god plads til legetøj. Du går over i krogen her. Du står og skammer dig der. Så skal vi have dig med. Ja, der kan I to være i publikum. Og så mangler vi lige dig lidt her. Ja. Så er vi færdige. Nej, det har vi er ikke begyndt endnu. Vi starter her, så er det op med dig, og død med dig, og så skal jeg trække lidt. Nu er den røde lygte allerede kommet ud, så kom med jer. Skynd jer lidt, de bliver ordentligt overrasket, når de kommer hjem og whoop, så jeg laver en masse julegaver. Kom nu, toget er kørt. Bommen kører op nu.